Through. You come through. Hvor er henne? Jeg kan se, det er sådan noget flyttet. Nå. Sæt dig ned. Thanks. Hvad fuck har du råd til at bo her? Det skal du slet ikke tænke på, Lasse. Jamen, mange cash er det lige? Jeg har kun stueetagen her. Så har jeg en lille loftrum også, og ovenpå. Ja. Hvad fanden var det? Skal vi ikke sætte noget musik på? Drake er lige kommet ud med et nyt album. Må jeg ikke nogen toiletter? Jo, selvfølgelig. Det er døren til højre, ikke til venstre. Sagde du ikke, at der ikke var nogen kælder? Distance. I think we Lasse? Lasse, hvor lang tid bor du på det der? Lasse, hvor fuck er du? Lasse? Hvem er hun? Det er hun mig, og jeg er dig. Og det ved du. Du ved jo fuldstændig, du har forstanden. Forstanden? Du er forstanden.